Hvor er vi her, Viggo? Ja, men. Good afternoon, everyone. Jeg tror ikke, der er nogen, der går ind i en turnering og ikke håber på at vinde guld. Som Kasper siger, så vil der i hvert fald være et eller andet galt. Det er jo sådan en sjov ting med drømmen. Vi har jo som land gjort det før, og det er jo noget, som inspirerer. Det er noget, der er i hvert fald min generation, der er blevet inspireret af det. Og det gør jo også, at målstokken er høj, og det skal den også være. Det er fandme vigtigt at have drømme i livet. Hvis vi ikke har dem, så kan det altså være et svært liv at leve. I de tre seneste kampe, der har jeg ligesom haft kontrollen, været i kontrol fra kampstart og så støbt ind i kampen. Forventer I, at I kan gøre det på samme måde i morgen, og er det overhovedet målsætning? Vi forventer nok, at det bliver en kamp om den bold, fordi det vil England også meget, meget gerne. Det er der, hvor de har virkelig store kvaliteter i at kontrollere kampene på bolden og arbejde godt på bolden. Det bliver en kamp om det, men vi har bestemt intentioner om at spille med. Vi føler, at vi også i de kampe, vi har spillet mod England, har gode perioder, hvor vi er på bolden, når vi kan angribe. Det er bestemt en intention at være modig og forsøge og gøre noget for der, hvor vi er allerbedst. Men det får vi ikke foræret. Det skal vi spille os til, det skal vi kæmpe os til, men det er bestemt en intention. Spillet har jeg altid ment for at gå ind på banen. Or is spillerne der ejer spillet. Thank you very much. The next activity will be the team training session starting at 6:30 and it will be open to media for 15 minutes. Tidspunkt, vi spiller på, ikke? No. Ja. Før. Nej, men ubesejret i tre kampe. Lad det fortsætte. Godt, Mads. Dejligt. Lidt bedre.
Pelle jo. Hey.